Ideen er at prøve at lave nogle af de mest interessante og inspirerende samtaler, som man overhovedet kan opleve som et live publikum i Danmark. Brian Eno, kendt blandt andet for sin samarbejde med Roxy Music og Coldplay og David Bowie, han skal snakke med en af verdens største arkitekter i øjeblikket, danskeren Bjarke Ingels. De skal snakke om noget, som vi har kaldt On Instruments of Change, og de skal snakke om både deres egen måde at forandre verden på igennem deres arbejde og deres kunst, men også de ting, der foregår i deres branche eller det, der foregår i verden i det hele taget. Marina Abramović kommer. Hun er simpelthen et solidt bud på en af de største nulevende samtidskunstnere på planeten. Hun har arbejdet i 30-40 år med performances. Det glæder mig personligt rigtig meget til. Martin Krasnik skal tale sammen med Michael Bertelsen, og det er jo to af de mest indflydelsesrige journalister og interviewer, vi har haft i Danmark de sidste 5-10 år. Anne Kortsen skal styre slagets gang, men i den her samtale har vi bedt Martin Krasnik og Michael Bertelsen om at tale om den måde, som de overhovedet samtaler med folk på i deres interviews eller i de samtaler, som de for eksempel har på tv. Men jo også, kan man sige, den samtale, som vi jo har kulturelt eller globalt, fordi den måde, vi kommunikerer med hinanden på, er blevet endnu vigtigere i en globaliseret verden, hvor vi alle sammen rykker tættere på hinanden. En samtale, jeg glæder mig rigtig meget til, det er en samtale mellem den danske forfatterinde Susanne Brøgger og en af Danmarks største dramatikere i øjeblikket, Christian Lollike. De skal snakke om revolution, og den samtale den bliver modereret af Henrik Marstal. Vi har to samtaler, der minder lidt om hinanden. Den første det er mellem Carsten Jensen og Tobias Lindholm. De skal snakke om det gode. Det er Jakob Scheik, der skal moderere den samtale, og det er jo klart, den samtale kommer til at handle lidt om Afghanistan og det, vi foretager os ud i verden. Og søstersamtalen til det, det er en samtale mellem den norske journalist og forfatterinde Åsne Sejersted, som skal tale med den danske instruktør Janus Metz. Det er Jes Stein Pedersen, der skal moderere den samtale, og de skal snakke om det onde. Simon Kvam, som jo er komiker og rockmusiker, med Allen Jebsen, som er dramatiker og forfatter, de skal snakke om det, vi har kaldt iscenesættelse og selvkritik. Og det er Christian Lett, der skal moderere den samtale. Det bliver rigtig sjovt, tror jeg. Vi kommer til at have en samtale med Ruth Rogers, som er Michelin-kok og restauratør fra London, sammen med den danske vinproducent Peter Sitek. De skal tale om passion, og det bliver modereret af Nader Mousavi-Sadeh. Kokken og kogebogsforfatteren Camilla Blum skal tale med Sander Katz. Sander Katz er ophavsmand til, hvad man kunne kalde Bibelen omkring forrådnelse. De skal simpelthen tale om forrådnelse i mad. Vi kommer til at have sjove samtaler og dybe samtaler og inspirerende samtaler. De her samtaler, de dobbeltklikker på den tid, vi lever i, det samfund, vi er en del af. Og gå lidt bag scenen på, hvad det egentlig er, der former vores verden. Og det er alt sammen noget, som man kun kan opleve på Heartland Festival.